vise dig alt det, vi har brugt tid på, og alt det, du har lært omkring at bygge rutsjebaner eller at skrive sløjfeskrift indtil nu. Du har lært, at der var streger, der blev til linjer. Du har lært, at der var en, der var tykkere end de andre. Så det er skrivelinjen. De andre er hjælpelinjen. Det er en god idé at sætte et kryds på skrivelinjen. Jeg skriver med højre hånd. Så jeg sætter et kryds. Men der er jo mange, der skriver med venstre hånd. Men hov, så kan jeg jo ikke se krydset. Det kan jeg, hvis jeg sætter et kryds i den anden side. Så det er en god idé. Nu skal vi se. I lærte en halv banan og en halv banan med et lille loop. I lærte en stok, der vender på hovedet, og at det var lige med halv banan med loop og en stok. Det blev til et L. Og det er meget vigtigt, at den stok, den lander på jorden. Lige ned og lande på jorden. For ellers falder man jo, hvis man bruger den, hvis den ikke lander lige på jorden. Så når I skriver, så sørg for, at stokken lander lige præcis ned på jorden. I lærte at L, der skal man bruge 2 hjælpelinjer. Nu skal vi prøve E. Det ligner næsten, men det er lidt mindre, og det er vigtigt at holde øje med. En lille banan. En lille banan med et lille loop. Og en lille stok, der går lige ned og rammer jorden. Det er lige med. Et E. Nu skriver jeg nedenunder, ligesom I skal. Halv banan. Halv banan med loop. En stok, der går lige ned i jorden. En lille banan. En lille banan med loop. En lille stok, der går lige ned i jorden. Ja. Femsen synes, at det der det er godt. Så jeg får lige et femsehjerte. Det var et L. Og se nu bare, nu kører jeg videre i min rutsjebane. Og et E. Sejt det. Det er en god rutsjebane. Man kan også bytte den rundt. Og sige E. Og L. Og jeg er rigtig glad for linjerne, så jeg kan se, hvor mine krydser skal være. Og jeg kan se, hvor stort bogstavet skal være. Men så har vi også lært noget andet. Den der, den kunne vi. Men så kom der sådan en her på.
Og så kom der sådan en der på. Jeg prøver det lige. En lille banan. Et lille banan. Og en pil ned i jorden. Og sådan en. Det kunne jeg godt. Nu tryller vi dem en lille smule sammen. Så nu siger jeg kun en lille banan og lige ned i jorden. Og så laver jeg lige sådan en der. Og jeg prøver det. En lille banan lige ned i jorden. Og et omvendt U. Jeg kan godt se, at det ligner et omvendt U. Det kunne jeg også godt finde ud af. Og jeg har skrevet på skrivelinjen. Og jeg har kun gået op til den første streg, så det er helt rigtigt indtil nu. Det er jeg lidt glad for. Men nu vil jeg trylle det endnu mere sammen. Lille banan. Lige ned i jorden. Og så kommer mit omvendte U. Og derinde, der gemmer der sig et bogstav, som I godt kender. Du kan jo lige tænke over, hvad det er for et, mens jeg skriver det nedenunder. Lille banan. Lige ned i jorden. Har du regnet det ud? Det er N. Så, nu kommer det. Jeg lærer det. L. Og E. Det kunne blive til L. Jeg har også lært et N. Man kan sætte E sammen med N. Og det er et ord. En. Ja, det er rigtigt. Og nu skal I bare se. L. E. L. E. Så var der et N. Og der var et en. Og så kommer det, jeg synes, der er verdens bedste trylleri. L. E. N. E. L. E. N. E. L. E. N. E. Men når E kommer til sidst i et ord, hvor der er flere bogstaver, så bliver det til, kan du huske det? Ø. Så der står L. E. N. Ø. Og det bliver til Lene. Og det er jo mig. Det er derfor, jeg godt kan lide det ord. Og det var ikke så længe. Så kan du også skrive dit navn. For det er et godt ord for dig. Ikke også? Der var Femsen, og han er super glad. Så jeg får den ene halvdel af hans hjerte, og jeg får også den anden. For jeg gjorde det godt i dag. Og det kommer du også til. Vi ses.